Kom og
se alle de glade mennesker, der er her i aften. Nej, hvor er det fantastisk at se de dejlige mennesker, der er kommet, Marius. Ja. Se, jeg hedder Leon, og jeg er en panterleo. Og jeg skal være med til at fortælle jer om naturen i aften. Ja. Og som I alle sammen sikkert godt ved, så går sådan nogen som Leon og spiser af vi andre. Og det... Så skal man virkelig være vant til virkeligheden, for der kan godt være rigtig meget blod og sved og tarve og lunger og mild og hjerter og sener og antiloper og gnuer og giraffer. Ja, tak! Se, os vilde dyr ude på savannen, vi ved jo godt, hvordan vi ser ud indeni. Og det kan altså godt være lidt uhyggeligt, for der kan godt være en masse blod, og lunger, og hjerne, og hjerter, og lemmer, og sener, og muskler. Ja, tak! Men hvordan ser I ud indeni? Ja, mine damer og herrer, hvordan ser I ud indeni? Det er det helt store spørgsmål, som vi skal have besvaret i aften. Er I nu også så voldsomt meget forskellige for os dyr? Det får vi svar på om lidt. I aften skal vi dissekere en dyrepasser! Ja! Det er fantastisk. Jeg glæder mig. Når en dyrepasser strandes, så bruger vi en næseprop, for det der er derinde i kan lugte rigtig grimt. Starter i den ene ende, for til sidst at ende henne i de bagerste gemakker, hvor der lugter brunt og brændt. Hvornår delen har han skidt i bukserne? Jeg ved det ikke. Det må være, da jeg hentede ham ind i frokoststuen. Han sov sgu godt nok noget rystet ud, da jeg stod i døren. Han var helt bleg. Nej, den stakkel. Jamen, han er jo nok blevet forskrækket, ja. Men vi er altså nødt til at gøre det her. For bestanden af dyrepassere skal holde sund. Se nu, alle de nyuddannede, ja, de gør alt for at komme suge. Og de gamle, de går for sent på pension. Men vi skal have nyt blod ind. Ja, og væsker og lemmer og sener og hjerner og hjerter. Ja, tak! Og i maven finder man en masse dyre ting, som for eksempel tarmen fra en gris med distopølse fyldt med fedt. Og en masse underlige bindelorme, de helt vilde. Og en flæskesteg, han ikke har fordøjet ordentligt. Det er det minder mig om et af vortesvin derovre fra anlæg 3. De er helt strivet. Har de fået pisk? Nej, det tror jeg simpelthen ikke på. For menneskene herinde, de er så rare. Ja, bare fordi, at de lugter fælt og ser lidt underligt ud, ja, så betyder det jo ikke, at de er fjendtlige, vel? Og aggressive, og blodtørstige, og dristige, og vemmelige. Ja, tak! Rundt omkring de bløde tarme sejler væsker stadig varme. Har
kaffe, soda, vand og øl. Og en Cabernet Sauvignon. Hvis jeg ikke tager fejl, så der fame også en negl. Og en bussemand og ørevoks og masser af bonbon. Frit omkring. Hvor er det godt, at der er trammer imellem dem og så os. Det er jo ulækre. Og rådne, og mugne, og slivende, og slaskende, og vennige. Ja, tak! Leon, vi er altså nødt til at stoppe med det her. Det skal vores unger simpelthen ikke se på. De får jo traumer. Og så skal lille Raffi gå til dyrpsykolog. Og med dyreambulance. Og til dyrlæge. Og til dyremishandlere i sandag. Ja, tak! København til Ankara. For
giver, og det er verdens bedste sted. Så lad os alle leve livet i fælles fred og enighed. Om du er muslim, kristen eller jøde, ræk hånden ud og sig fred. Og lad så håbet af dig bløde for sammenhold og kærlighed. Du kan tro på hvad du vil. Ha ha ha!
Så ved du også, at ham der, ham svæv der, ham der var, han var statsminister i 70'erne. Ja? Thomsen? Ja! Hvad er det ham? Han var den lund, der fløjt med at he og en idiot. Du ved godt, ham der er hele tiden prøver at slå Harry Potter ihjel, ikke? Voldemort! Åh, hvad er det der med ham? Han er en idiot! Ved du hvad, jeg tror sgu, det her findes rigtigt. Han er sgu en idiot alligevel. Ved du så til gengæld op, hvem der er en idiot? Nej, hvem? James Bond. Ved du hvad? Nu har vi sgu snakket politik nok. Ja. Nu synes jeg, vi skal ryge over i sportens verden. Ja. Hvad med ham der? Ham der, Morten Olsen. Du ved godt, ham der. Han. Ja. Fodboldlandstræner. Ja. Hvad er det med ham? Ja, det er noget fløjt. Åh, en idiot. Ja, ved du hvad? Ham der. Søren Carlsen, ikke? Og Gud, hvor går det godt? Jeg får
stort og småt. Ja, blidt og blidt. Og Gud, hvor er det godt. Jeg får dem alle sammen. Men indimellem så sker det også, at jeg vågner uden det der store smil. Og det er, når de forsøger at lave om på min helt personlige stil. Så skal jeg stå i en skolevagt eller ved en grænseovergang. Det er der sgu da ingen penge i. Så er det en anden sang. Så siger jeg suk og suk. Og Gud, hvor er det trist. Jeg står bare her og glæder og fryser lidt til sidst. Jeg suk og suk, og Gud, hvor er det trist. Jeg står bare her og glæder og fryser lidt til sidst. Nej, jeg vil meget, meget hellere sidde i min kære ATK. Jeg trænger til kav, men det kan jeg da nok forstå. Og når jeg så parikerer helt rigtigt, sådan skovler penge ind, så sikrer jeg finansloven, og det giver ro i mit sind. For den siger blitz og blitz, og Gud, hvor går det godt. Jeg får, hvad jeg skal have, af både stort og småt. Ja, blidt og blidt. Og Gud, hvor var det godt. Jeg fik dem alle sammen. Så helt umådeligt trist. Yeah. Så Alice og jeg, vi besluttede os for at få os en hobby. Yeah. Ja. Ej, hvor sjovt. Vi fik helt samme i det. Ja, nemlig rigtigt. Så nu går vi og svinger køllen i fritiden. Ja, hva? Det svinger. Det er vi også. Ej, hvor morsomt, hva' Frank? Ja, men altså, det er jo ikke lige noget, vi sådan går og reklamerer med. Det er jo ikke lige så velset i alle kredse. Det er fuldstændig rigtigt. Sådan har vi det også. Ved I hvad? Selv vores nabo er begyndt at synes, at vi er blevet højrøvet. Hvad mener I? Ja. Og jeg ved ikke, hvor mange gange, at jeg har måttet lægge øre til den der åndssvage bemærkning med, at nå, har du så lært at stå med spredte ben og bøjet knæber? Ja, ja, det er en god stilling, den der, det er det. Ja, det er den bedste, absolut den bedste. Ja, ja, ja. Men sig mig lige en gang, hvilken klub går I egentlig i? For jeg mener ikke, jeg har set jer nede i vores klub, og jeg kommer der faktisk hver dag. Ja. Ja, hver dag. Jeg holder utrolig meget af sådan lige på vej hjem fra arbejde og køre ind og tage en lille runde. Men det er ikke så mange huller, jeg tager i hverdagen, for det tager for lang tid. Det må jeg rigtig nok sige. Jamen, er du så ikke med?
jeg må jo indrømme, at jeg går ikke lige så højt op i det, som Frank gør. Men så til gengæld i weekenden, når alle er med, ja. Så tager vi alle hullerne hele vejen rundt, lige fra den ene ende til den anden. Ja. Men så går det jo også det meste af 3-4-5 timer, det gør du. Ja. Så lang tid kunne jeg godt nok ikke holde den gående. Ja. Det er udelukkende et spørgsmål om ordentlig træning. Men så tager vi den jo også stille og roligt, ikke? Jo, det gør vi, ja. Men jeg er jo ikke lige så hurtig som Frank, for jeg skal jo sådan lige varmes lidt op, ikke? Ja, det er sådan lidt typisk for os kvinder, ja, er det ikke det? Ja, og så går det hele en lille smule langsommere også. Også fordi alle synes, skal altid lige ned i bunkeren et par gange. Bunkeren, der havner Karsten også altid, men altså, den holder jeg mig fra, det gør jeg godt nok. Jeg er jo godt med lidt selvkontrol. Men apropos selvkontrol. Noget af det, jeg har aller svært ved, det er, når vi skal putte. Hvordan bruger du hjertet, når du putter? Hvad mener du? Det har faktisk stor betydning for et godt resultat, at man ved, hvordan man bruger hjernen rigtigt. Og jeg må sige, at Alice har meget stor forståelse og meget stor fornemmelse for, hvordan jeg ligesom får mest ud af mit hjerte. Det er meget, faktisk. Else, vi har sgu da godt nok meget at lære endnu, hva'? Frank, prøv at fortælle dem om dit pakslag i lørdags. Nå ja, for fanden ja. Jamen, I skulle have set det. Det var helt fantastisk. Jeg stod med en rigtig god stilling, ikke? Og så det lige i røv, du var hole in one. Ja, det var det så. Altså, hvordan var det lige, du sagde? Altså... Hvordan? Ja. Kom her, så skal jeg vise dig det. Ja. Først så er det vigtigt at tage en god opstilling, ikke? Lidt forover på sådan der, ja. Og så et godt greb om køllen. Ja. Og så skal der waggles lidt. Ja. Og så siger det lige, whoop-tick! Ja, sådan kunne jeg da godt. Det så du efter, Karsten. Men ved I hvad? Det kunne da være, at vi skulle prøve at gå en runde sammen, måske. Ja. Så kunne I besøge vores klub, og vi kunne besøge jeres klub. Hva? Ja. Det kunne være spændende. Jo, og så kan vi bytte makker. Ja. Ja. Det vil altid. Men sig mig, hvor ligger jeres klub? På nedlagte andre hoved drevet. Ja. Det er sådan et lille afsidesliggende etablissement, som der er ikke så mange, der kender åbenbart. Ja. Men det lyder da også hyggeligt og sådan lidt mere intimt. Ja, sådan kan vi jo altså bedst lide det. Men hør lige engang, jeg tænker på, hvor mange huller har jeres klub egentlig? Huller? Altså, vi kalder det altså huler. Ja. Og vi har 6. Okay. Vi har bunkeren, privathulen. Ja, I er nødt til at komme ned og besøge vores klub. Vi har 18 huller, ja. Med det hele. Vi har putteanlæg, og vi har ovenikøbet også faciliteter for nybegyndere. For nybegyndere? Ja. Så kan de jo stå her og øve sig lidt for sig selv, uden at genere vi andre. Ja, men skulle vi ikke aftale en dag, så? Jo, altid. Hvad med på lørdag? Altså, vores klub ligger på Bolbrovej. Bolvadvej. Ja, så var det lidt spændt. Ja. Men har vi så en aftale? Ja. Ja. Lørdag kl. 10? Ja. Jamen, fint. Så ses vi lørdag kl. 10. Ja, det gør vi. Hej. Hvor jeg så glæder mig. Det kan jeg godt sige dig, vi skal under ingen omstændigheder have mere med dem at gøre. Jamen, hvorfor ikke? Nej, dem og deres fine klub, og jeg skal give dig deres pø. Nej, jeg giver deres naboer ret. De er simpelthen blevet alt for højrøvet. Men jeg tør slet ikke tænke på, hvilken uanstændighed der foregår i den klub. Ja, du kan. Thank you.
Thank you.
jeg alt, hvad jeg byvel, og kunne få mere, hvis jeg vil. Eksempelvis en Audi med chauffør bare lidt til. Jeg havde allerede langt mere end de fleste minister har. Og så godt som hele militæret sagde ja tak, ja til far, hvad vi har. Han havde hele og lidt til at komme mere. Jeg var chefen og konge og kejser, det kunne knap nok blive værre. Han tog det hele, og det tæller mig mere. Han tog det hele, alle de ting, som jeg kan gøre for Danmark. Der var altid sure. I blev sure. Men hvad skete der med mig? Så jeg fik en fed efterbetaling. Og for fanden, det var jo til mig!
Love it.